Godmorgen. Så jeg er oppe der. Det er sent. Det er nok ikke morgen for jer. Den er lige et par minutter at hjælpe dig. Mit vækkeur har ringet, så det plejer med at slå det fra. Jeg er nærmest sove klokken 5 om natten eller 5 om morgenen. Jeg fandt noget interessant på YouTube og online, jeg kiggede på. Og kiggede på brugte computer på. Blåvis, der var også et par stykker, jeg godt kunne bruge til 2.500. Det var sådan en Intel Core i7. Det var så 8. generation. i7, 8. generation med der GeForce 1060 eller 1070 grafikkort. Et GeForce 1070 med 8 GB på en af dem. Men det er sådan en Intel Core i8. Nej, det var sådan en Intel Core i5, en af dem, med GeForce 1070, 8 GB. Der var så kun 8 GB RAM, så var der altså en anden en, hvor der var 16 GB RAM på. Og en Intel Core i7, 8. generation. Og GeForce 1060 med 6 GB. Det var i hvert fald hurtigere end min, men der er også 2.500. Få en computer, der er måske 10% hurtigere, 10-15% hurtigere end min. Men den kan altså også sådan 8. generation, var det, hvis det sådan en 11, jeg kan ikke huske slotte, 1156 slot eller andet. Der passer sådan en 9. generation i. Sådan Intel Core i8, 9. generation, man måske ikke kunne putte i. Men det er altså stadigvæk at bruge en masse penge på det og sådan noget, så skal jeg til at bruge flere tusind finde sådan en. Og sådan en gammel en, og så har man en Intel Core i9 computer med forældet bundkort og muligt. Jeg tror ikke, det kan tale sig, men der er faktisk en gamer computer. En gamer, sådan en Asus ROG Strix gamer laptop, ligesom vi bare lavede i7. Med 1060 grafikkort. Og det er så måske, jeg ved ikke, hurtigere, sådan en af mine 10% hurtigere. Til 2.800, jeg synes ikke, jeg skal gøre det. Man kan få 5.000 kroner, man kan få sådan en helt ny stationær. På Elgiganten. Yes, lad os drikke noget saft og ren en seng. Min JVC-kamera oplader stadig, jeg vil fortsætte med det her. Og så lige finde ud af, hvilket socket de hører til, det sidste der. Og så får den et nummer på posen. Så det er så socket 11. Jeg tror, det var 11. Jeg kan ikke huske, hvad socket det var. Det der, det der 8. generation. Jeg tror ikke, det er en af dem. Jeg tror, det var 1156 eller sådan noget. De her så nye er det altså ikke de her. Og 1150 er vist mere nyt. Jeg tror den hedder 11, jeg kan ikke huske det. Det er sådan en helt gammel socket, der hedder LGA 478. Der er også en, der hedder 360. Nej, 370. Og noget, der hedder sløjt. Der er så en masse forskellige, så. Og jeg fandt noget interessant der på YouTube. Jeg fandt en ung mand, som samler på sådan nogle retro. Gamle retro spil. Det er sådan nogle spillekonsoller. Jeg tror dog, at han har rigtig meget forstand på computer. Men han bor vist i Jylland. Så, men altså mit liv bliver så nødt til at være anderledes. Mit liv bliver nødt til at være anderledes, så det er jo sådan en mand med. Han er uddannet inden for computer, så det er sådan en, han er ikke førtidspensionist, så han har sikkert et arbejde og en muligt højt betalt arbejde. Han har det som hobby at spille på sådan nogle gamle sådan Commodore og Atari, sådan nogle spillekontroller, måske ikke lige, men jeg tror også, han har masser af forstand på PC-computer. Og gamle styresystemer og sådan.
Nej, det jeg kunne tænke mig på, det er jo gamle PC gamer computer, gamle PC computer, altså personal computer. Med PC DOS og MS DOS og Windows, det er jo ikke som spillekonsoller, Commodore 64, Amiga og sådan noget. Atari og sådan noget, jeg tænker på. Nej, der var noget, jeg kunne bruge. Der var en sådan næsten man til min, sådan Asus ROG Strix 17 tommer skærm, så det er bare en i7 med et GeForce 1060. Men det er altså ikke, det er altså ikke en stor opgradering. Vi er så i oppe 12. generation. Jeg ved ikke, hvor jeg tror også, at det er meget hurtigere. Sådan en computer på Elgiganten, sådan en bærbar computer. Sådan en Intel Core i11 der. Og en Intel Core i5, 11. generation. Med GeForce 1650, det der på Elgiganten. Nå, nu slukket min skærm og sådan noget mærkeligt noget. Lad os starte med at tænde, hvor de sidder og roder med den der. Når jeg opskår sådan noget, der ikke er sådan noget. Jeg tror, det er søndag i dag, jeg er ikke sikker. Kost med at lørde. Altså lige nu ved jeg ikke, når det er søndag i dag. Søndag. Man skal lige vågne lidt. Så vil jeg lige fortsætte på det der på sikkert være lige nu. Kost være i morgen. Jeg skal i hvert fald have noget saftvand. Nej, så begyndte jeg at kigge på ham med manden, der samlede på sådan nogle retro. Kig på hans. Det er så på engelsk, og klokken 4-5 om morgenen, så vi stopper det altså. Lad os blande noget saftevand. Nej, jeg skal også flytte og genhuse, så er det muligt. Så er der ikke nogen, der siger, at jeg har købt 10 gamle PC-computer. Altså først og fremmest, så skal jeg have noget, der er hurtigere, som jeg kan spille på selv. For mine penge, der. Det vil altså kunne jeg få 4.000 kroner på Elgiganten. Sådan en bærbar. Sådan en bærbar Intel Core i5 11. generation. Med GeForce 1650. Det er til 4.000, og der var faktisk noget til 5.000. En med 16 GB RAM og GeForce 3050. Det er nok blevet bedre køb. Må lige se, for lige at spare nogle penge op. Og det kan godt være, at det var sådan en stationær, jeg skulle have. De er til 5.000 til gildeste. 5.000. Nej, sådan en stationær med et wifi-kort i på den måde, så kan jeg også gå på internet trådløst. Men der sidder altså ikke sådan en gamer, desktop, computer, sådan en stationær der til 5.000, så er altså ikke særlig gode dele. Det er ikke særlig godt med motherboard og dele sig på. Der skal man altså op på 8-10.000. Men det har jeg jo ikke. Så køber jeg ikke noget nu, men det var meget sjovt at kigge så grundigt på blå viser. Man skal bare lige have et baghoved, man kan få noget nyt noget til 4-5.000. Man får sådan en gamer laptop på 4.000, så kan du så ikke have købt noget på 3.000 kroner. På blå vis, der er vildt forældet. Ligesom den der gamer laptop. Intel Core i7 8. generation. Næsten 3.000 kroner. Altså for lidt over 1.000 kroner mere, man kan få en. Der er 3 generationer nyere med bedre grafikkort. Skal altså lige huske sådan noget der. Men der er selvfølgelig ikke sådan en Asus ROG Strix gamer laptop. Det skulle så bare være en 9.
hvis man kunne få sådan en af min generation til 3.500, men altså alligevel 9. generation, det er altså lang tid, langt tilbage. I er i 12. generation nu. Yes. Glas, frugtglas og saft, fik jeg aldrig der. Nej, man kan sagtens købe sådan en gammel computer der til 1.500, men det er ikke sådan, det jeg skal spille. Jeg skal jo spille Cyberpunk og Flight Simulator og en mulig spil jo. Der kræver datapower der. Så jeg skal jo have en computer, der er hurtigere. Hvis jeg skal spille og sådan noget, skal jeg nok mindst have noget en 10. generation. Nej, de der Intel Core 7. De passer på samme, i 8. og 9. generation, de passer på samme slot. Så hvis man køber sådan en gamercomputer 8. generation, så passer 9. generation også i. I5 og I7. Så er det faktisk bedre at finde sådan en I5 9. generation. Fordi så er altså motherboardet på en 8. generation og 9. generation. Det vil være en bedre generation chipset og sådan noget. Nej, så man kunne finde en 9. generation, sådan i5, Intel Core i5, 9. generation på godt, en sådan gamer en. Det skal ikke være sådan en kontorcomputer, der opgår der. Med sådan en rigtig gamercomputer i en en 9. generation, så der kan man putte sådan en Intel Core i7 eller en i9 på, så skal man altså ud og bruge flere tusind kroner og finde sådan en i7 eller i9 i 9. generation, og så skal man altså også selv putte det, så der er sikkert det virker. Man skal også have nogen til at gøre det, der har forstand på det, at putte sådan en CPU i. Skal sidde på en eller anden måde, der skal også kølepasta på og sådan nogle ting. Nej, altså der er altid, når computeren er så gammel, der er altid sådan nogle underlige defekter og sådan noget. For eksempel min bliver for varm og crasher og sådan nogle mærkelige ting. Sådan nogle ting kan der også være på, når man køber brugt. Det er sådan nogle fejl, ved en eller anden fejl, når den bliver for varmt, de dukker op, når man bruger dem, så fejl som den, der har den, kender godt til de fejl, at den kan blive for varm eller sådan noget, og crash en gang imellem. Det gør det så måske først efter mange timer, så det finder man ikke ud af, før man begynder at bruge den. Yes, lad os bare komme op her. Det bliver bare en ny varm dag her. Så. Nej, jeg må på den måde må jeg komme videre med mit liv, jo. Nej, jeg fandt sådan en forening, der samler på gamle computer og sådan noget, men det er så ikke lige PC-computer, alle mulige gamle computer fra 50'erne, 60'erne og 70'erne, alt muligt. Så jeg tror, jeg må melde mig ind der måske. Jeg kunne bruge det til at lave videoer, de leger også computer ud og sådan noget. Nu skal jeg lege sådan gamle computer. Et par uger der, så sidder og rode med den og lave video med den, så tænkte jeg, at den mulighed ved at kunne få. Både på dansk og engelsk og sådan noget. Samtidig vil jeg kunne møde nogle voksne, som også interesserer sig for gamle computer og gamle computersoftware. Men det er jo ikke på den måde, jeg interesserer mig for gamer computer, man kan spille på, og det er jo mest intet. Jeg er ikke sådan en gammel datalog. Jeg er ikke sådan en gammel datalog. Eller en gammel programmør og sådan noget, der interesserer sig for sådan nogle gamle IBM hulkortmaskiner og sådan gamle noget fra 60'erne og 70'erne. Og gamle software på den måde og sådan noget. Ej, jeg tror det der samme. Jeg tror ikke engang, de har sådan en samling der af CPU. Jeg tror ikke engang, de har sådan noget, som jeg har her. Gamle CPU'er, jeg kan lige ikke forstå, de har så meget gamle computer, vi har altså ikke nogen CPU'er. Altså, det er jo hele grundlaget for en computer. Yes, lad os stoppe videoen.